Offer og pårørende er rystet over, at den somaliske voldtægtsmand fra Gullestrup får lov at blive i Danmark. Et af offerne kalder retssystemet for en joke ovenpå, at landsretten i går valgte at omstøde byrettens dom om, at somalieren skal udvises af Danmark. Det er snart 2 år siden, at den 19-årige Desiree Klein en sen nat blev tvunget til oral sex på torvet i Herning. Efter at landsretten har givet Ahmed Omar Mohammed lov til at blive i landet, er offeret meget skuffet. Det kunne ikke være rigtigt. Hvordan det overhovedet nogensinde kunne lade sig gøre, at han ikke skulle ud. Desiree Klein ønsker at være anonym for ikke at blive genkendt på gaden. Hun føler, at retssystemet har fejlet. Der tænkte jeg, at det danske retssystem var en joke. En anden af de i alt 3 piger, der blev seksuelt misbrugt af Ahmed Omar Mohammed, er en 10-årig pige. Hendes onkel er nu flyttet væk fra Gullestrup. Det påvirker så meget, at vi har valgt at sige, at vi vil væk fra det hele. Vi vil væk fra Gullestrup. Onklen var overrasket over, at Vestre Landsret i går valgte at gøre udvisning betinget. Det synes jeg er forkert. Altså, det er enten eller. Enten så skal han ud, eller så skal han have en længere fængselsstraf, så han virkelig kan mærke, jamen det, hvad du har lavet her, kammerat, det er så forkert, at det skal du bøde for. Ella Villadsen har boet i Gullestrup i 19 år. Hun er også utilfreds med, at voldsmanden ikke bliver udvist af Danmark. Jeg mener, der er en risiko for, at han kunne finde på det igen. Så jeg synes, han skal ud. Også for at vise et eksempel for andre. Før Desiree Klein i oktober 2011 blev offer for seksuelt overgreb, var hun en velfungerende ung kvinde på vej mod en uddannelse. Nu har hun posttraumatisk stress og har svært ved at komme videre i livet. Så han har ødelagt ret mange ting for mig, som er skyld i, at jeg ikke har min uddannelse, at jeg ikke går i skole, at jeg ikke er lige så social og udadvendt, som jeg plejer. Nu er hun bange for at møde voldsmanden i Hernings gader om få år. Jeg synes på ingen måde, at det er i orden, at han skal lov til at sidde, ja, til at blive her. Det er dybt uretfærdigt. Gårdsdagens dom har ikke kun givet reaktioner fra ofrene og deres familier. Somalisk Forening i Herning er lettet over, at den 18-årige kan blive i Danmark. Men på Christiansborg er flere politikere chokeret over, at den somaliske mand får lov til at blive her i landet. Politikere fra begge fløje på Christiansborg havde i dag travlt med at tage afstand fra gårdsdagens dom. Jeg mener, at det at voldtage en 10-årig pige gør, at man er i mine øjne uegnet til at være en del af det danske samfund. Og så bør man efter en afstået straf sendes ud af landet, hvis man er udlænding. Dansk Folkeparti var hurtigt ude med en reaktion, og på den anden fløj er også et medlem af regeringen forundret. Der må være et eller andet i den her sag, som jeg ikke kender til, siden at domstolene ikke har vurderet, at den her person kan blive udvist, fordi det undrer mig meget, når man ser på de love, vi har lavet. Ahmed Omar Mohammed flygtede fra Somalia, da han var 7 år gammel. Ifølge Somalisk Forening i Herning har han intet at vende tilbage til i Somalia, og derfor er lettelsen stor over gårdsdagens dom. Wallahi kulay wax familia u joog halkaas mid jiraan laakiin madama hooyadii iyo walaalihii halkaan joogan waxaan aaminsanahay hadii la celiyo in dhibaato badan la kulmi karo oo niman argagixisa wadanka jooga la dil karo. Direktøren for Institut for Menneskerettigheder mener til besindighed fra politikernes side. Han savner argumenter for, hvorfor dommen er forkert. Jeg synes, man skylder domstolene først at læse den her dom, og dernæst sige, hvad er det, man mener, domstolene gør forkert, og begrunde det mere præcis, som man kan sige. Og derfor vil vi godt have en ny kurs fremover. Tilbage ved politikerne mener Christian Jensen, at forbrydelsen er så alvorlig, at en udvisning er eneste mulighed. Jeg synes, det er helt uforstående, at en person, der har begået en sådan forbrydelse, kan få lov til at blive i Danmark, når man er udenlandsk statsborger. Carsten Lauridsen, der er medlem af Retsudvalget for Venstre, appellerer i dag til, at afgørelsen bliver anket og prøvet ved Højesteret. Dommen kan kun ankes til Højesteret, hvis procesbevillingsnævnet mener, at den er af så principiel karakter, at den skal prøves ved en tredje instans.